Det regner meget. Skvat, skvat, skvat. Fald. Man kan ikke komme op, man kan ikke komme op. Hold da bare, hvad lever op til? Ej, shit. Så er du løbet ned til. Sif, gå ned. Sif, prøv at gå ned den vej. Ja. Jo, han passer jo på. Ej, du prøver at gå det så stille igennem. Hey, Igennem vandet, mente jeg. Eller gå helt langs muren, gå langs muren. Ja. Du skal løbe hele tiden. Se, der er det. Du må godt gå langs muren derovre. Der må du godt gå. Så gå derovre langs muren. Løb, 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 løb. Ja, det er han nok. Men han er nok ikke mere sindssyg, end du er. Vi kommer ikke ned og hjælper dig. Ej, det er for sjovt. Mand, hvad laver du? Hvorfor lugter han? Jeg hjælper dig, Sif, hvis du falder i. Jo, selvfølgelig hjælper vi dig. Det er sjovt. Så er det kigge med kameraet. Hold nu, Sif. Så er det gå langs muren. Ikke nu. Okay. Det er rainy day. Der må det være Jeg skal skud. køre på cykel igen. Yeah. Hent cyklen, Sif. Nej! Du må ikke låne min. Jeg må sgu godt låne min. Du må godt lade Frederiks. Vil du låne Frederiks? Hvor er i vandputten? Nå, jeg kører på skærm. Har du masker på? Ja, men jeg tror lige, jeg går over og piller den af. Har du med? Han der cykel, Sif. Ja, gør det, Frederik. Det var helt sygt. Ej, det må du sgu selv gøre. Og vi går ind og henter den. Nej. Jeg skal følge med nu. Du går ind. Jeg holder. Nu henter cyklen. Kom. Nej, vi henter ikke cyklen. Vi må ikke, vi har fået en kæmpe skydefald af det før. Ja, men jeg vil gerne se for Sebastian falde. Men Nej, han vil ikke falde. Han var blevet monster mor. ja, det er så. Ja, og det er helt tøseglat dernede. Det skal det ikke. Nej, det var. Jeg henter cyklen på. Prøv, jeg kan cykle, han vil gerne. Nej, men vi må ikke gøre det, fordi de gav os en kæmpe... Shit, der er meget fedt her. Ikke skubbe. Jeg skubber ind. Okay, kræv. Vælte mig. Og jeg filmer. Du skal ikke gå ned der er helt ved klat der. Jeg er ikke med. Nej, jeg er.
stadig. Okay. Kom for mig.